til her, der ligger en mikrofon til dig der. Ja, det er fint. Velkommen til at blive blind. Er der knald på lyset? Nå, Birk, velkommen til. Hvordan er det? Ja, bare lige sådan et åbningsspørgsmål. Er det ikke en lidt speciel dag til træning, altid den her deadline day, eller er I alle sammen så vant til det i den her verden, at, at de kommer jo en gang hver halve år? Ja, det vil jeg sige. Det er efterhånden blevet noget, man er vant til. Og jeg vil sige, det er jo en fase generelt, som er lidt mere forstyrrende end ude for vinduerne, det giver sig selv, og der er der også nogen, der glæder sig mere til, det bliver lukket end andre. Men som udgangspunkt, så er det jo noget, vi er vant til at operere i, og både spillerne og trænerne, de fokuserer på det, vi kan gøre noget ved. Og det er jo det, vi har, når vi er på træningsbanen tidligere dag her, ikke? Men I er jo til gengæld blevet lidt færre på træningsbanen her, i det her transfervindue. Har det gjort noget ved træningerne? Det har i hvert fald gjort noget ved planlægningen, fordi der har været meget logistik her i starten. Skal den tættere på? Ja, sådan der. Det har gjort noget med logistikken, fordi at vi jo har skulle planlægge os rigtig meget ud af at få rullet rigtig mange spillere igennem, og også træffe valg undervejs i, hvor meget, hvor lidt skulle vi involvere de forskellige, kan du sige, spillere i de forskellige lag, i de forskellige øvelser, for stadig at bygge på en elver, der skulle arbejde sig hen imod og blive stærkere sammen, men også stadig sørge for, at de unge mennesker fik noget træning, der var stimulerende for deres tilstedeværelse på Superliga-træningen. Og så selvfølgelig de spillere, som har været lidt på vej ud, lidt på vej ind. Hvordan er det, vi lige har skulle tilgå at få dem integreret på bedst mulig vis i forhold til at give de bedste forudsætninger også for at komme videre enten i den ene eller anden retning. Ikke? Så der har været meget logistik her i den periode, hvor vi var mange, og jeg kunne godt mærke i dag, var der mere ro på både vores forberedelse på kontoret, men også i eksekvering af træningen. Fedt. Og er I klar til Randers? Ja, det synes jeg helt klart, vi er. Jeg har en rigtig, rigtig god fornemmelse. Så vi jagter den fjerde i streg her før en landsholdspause. Det vil være godt for os. Fedt. Birk, jeg kunne egentlig godt tænke mig at starte med at skrue tiden lidt tilbage. Fordi det kan godt være, at der er måske mange, som ikke kan huske det, eller har glemt det, eller som ikke ved det, men du har jo faktisk også været U19-træner i Brøndby. Du stoppede, så vidt jeg husker, i sommeren 18. Kan det passe? Det kan godt passe, ja. Lige da Madsen kommer ind i hvert fald, det er den overgang der. Ja. Men det var jo i en brydningstid i masterclass, du så var der med Alexander Zornik og spillestil, og alt skulle ligesom ændres. Hvordan husker du tilbage på det? Jamen, jeg husker det, som du skitserer det der, som en brydningstid, fordi at jeg var jo med for, kan du sige, masterclass begyndelse, i hvert fald der, hvor det begreb masterclass bliver til noget. Jeg ved godt, der har ligget et rigtig, rigtig godt stykke talentarbejde forude, hvor jo Ranum og nogle af de gamle drenge jo havde lavet rigtig god talentudvikling, og også på spillestilen jo havde arbejdet med noget i den retning, som ligesom blev rammen for det arbejde, vi havde, da Thomas Frank bliver ansat, og Albert Capellas får en rolle i at bygge noget spillestilsbrug nedad igennem ungdomsafdelingen. Så det var jo det, der ligesom var holdepunktet for den måde, vi har tilgået talentudviklingen på i lang stykke tid. Og så kommer Alex jo ind og rører lidt op i alle, tråde i klubben fra ja, sådan set på alle lederkanter, fra scouting til spillestil til jo tro i det hele taget på, i hvad retning det skulle tage. Og der sidder vi jo i det på det tidspunkt, og jeg kan huske, Turb og jeg har mange møder om, hvordan vi jo på en eller anden måde skal forsøge at få effektueret på de strategiske overvejelser, som Alexander, men også Troels Bæk selvfølgelig gjorde på det tidspunkt. Jeg tror, at Troels faciliterede for, at han tog fat i rådet, og så rykkede han i det. Og så var vi selvfølgelig nogle andre, der sad i og skulle prøve at se, om vi kunne få fintunet vores dagligdag i en retning af, at specielt vores U19-drenge, altså dem der tæller Frandrup og Jesper Lindstrøm og nogle af de gutter der, at vi fik dem tunet ind på Zornikers stil i så høj fart som muligt. Ja. Ja. Og siden var du så et smut over Nordsjælland som assistent og Vejle som assistent? Ja, man kan sige Nordsjælland lidt mere analytiker end assistent, okay. Men stadig med lidt fokus på træningsbanen. Men der var det rigtig meget analyse, og det var jo to vildt gode år i Farum, forstået på den måde, at der var rigtig mange gode key takeaways at tage med som ung træner på det tidspunkt. Farum er et hus fuld af rigtig meget kompetence og viden, så der tog jeg meget med fra at være i staben under Flemming. Til så at komme til en erkendelse af, at jeg godt kunne tænke mig at komme ud og komme lidt tættere på træningsbanen igen, og der tog jeg så chancen i Vejle med Karl Falk på det tidspunkt, som jo fik den stilling efter et flot rid i Lyngby. Men ja, som historien går, så var det jo ikke længe, han holdt kajet, og så holdt assistenten heller ikke så længe. Og så kom chancen i Brøndby, og det er vigtigt for mig at sige, at jeg var enormt glad for den chance, og det var sådan set tidligt i det forløb af 3 år, hvor jeg var ikke for Brøndby, hvor jeg havde følelsen af, at den dag Brøndby mener, det er et rigtigt match igen, så var jeg 100% klar til det. Og som jeg sagde til CV og Niels Frederiksen, som jeg sad med dengang, at det var jo både et valg med hovedet, men det var i hvert fald også et valg med hjertet at komme tilbage til Brøndby, så jeg er virkelig, virkelig glad for, at det er her, vi fyrer den af nu. Så det er dejligt at være tilbage.
Ja, det er skønt. Du kommer jo ind som, nu må du rette mig, hvis jeg tager fejl, så vi husker, det startede med at komme ind som chefanalytiker. Ja. Og Jesper Sørensen stopper på et tidspunkt som assistent, og så får jeg ligesom redefineret din rolle til, at du både er chefanalytiker, men også på træningsbanen. Ja, jeg vil sige det sådan, at da jeg laver aftalen med Niels og CV på det tidspunkt, så er det faktisk med ambitionen om, at der både skal være noget analyse, men der skal også være noget bygge en bro til træningsbanen. Og det var jo sådan set noget, klubben gerne ville, og det var noget, jeg rigtig gerne ville også selv. Det var faktisk et kriterie for, at jeg synes, det gav god mening at komme afsted med det der. Men det var klart, på det tidspunkt, hvor jeg kommer ind, der spiller vi Europa, og der er enormt meget analysearbejde, der skal laves, så stort set hele min tid var jo heldig til at sidde og knække data og knække video, og ikke så meget på træningsbanen. Da vi så ryger ud af Europa på det tidspunkt, og Jesper rigtig nok starter på U21, der ligger vi jo sådan en intermezzo-periode, hvor der skal, altså staben skal lige sætte sig igen, og skulle der være en-til-en erstatning på Jesper, eller skulle jeg overtage noget mere der, og skulle vi erstatte noget mere på analysedelen? Og det er jo så den retning, det er blevet taget, at Søren Frederiksen er kommet ind, og sådan set sidder i virkeligheden i den dagligdag eksekvering, sidder han jo og laver det meste af det analysearbejde, jeg lavede tidligere, og jeg har fået større opgaver på træningsbanen. Så man kan sige, rollen er trykket mere over i retning af vægten på assistenttræner nu, hvor det i starten var med vægt på analytikeren, ikke? Ja. Fedt. Jamen, Birk, vi skal jo tale en masse taktik i dag, og udvikling og spillestil. Så lad os starte med den her preseason. Da I går ind til den, er I så sikre på, at vi skal fortsætte med at spille 3-5-2, som vi slutter foråret af med? Eller hvilke overvejelser gik I med i forhold til det? Ja, altså nu, det er jo sådan et spørgsmål, hvor jeg svarer efter bedste evne, fordi der foregår noget i en cheftræners hoved, som engang vel ikke er assistenttræneren vedkommende. Så selvfølgelig har der jo kørt noget igennem hovedet på Jesper i den ferieperiode, han har haft der. Men min opfattelse var klart, at han var tydelig, da han kom ind. At det var der, hvor vi satte afsættet formationsmæssigt og ville bygge videre på nogle af de tendenser, vi har set ske for holdet i den sidste del af slutspillet. I den foregående sæson. Og det var simpelthen med afsæt i at sige, at det er der, basen ligger, og så er det derfra, vi bygger videre, også i en strategisk stillingtagen til, at hvor mange gange skal du vride i det, før at det begynder at blive lidt illegitimt. Vi bliver nødt til at sætte noget i søen og arbejde kontinuerligt med det, og så flytte på de ting der. Og dermed ikke sagt, at jeg ikke tror, at Jesper han et eller andet sted har en ambition om, at vi på et tidspunkt også kan nå over et fleksibelt spil, hvor vi ikke nødvendigvis behøver at sætte tre stopper ind, til hvilken som helst fodboldkamp, men at vi også, og det var også derfor, vi har prøvet Daniel lidt i en hybridhold en gang imellem, så den blev 2,5 i stedet for 3 deciderede stopper. Vi prøver også at sætte Henrik i nogle positioner nu, hvor han måske kan komme lidt højere spillet. Jakob kan det samme, der gør, at vi ikke kommer til at være så fast betymret på, at den skal være en decideret træer. Men ja, det var der, jeg havde en klar opfattelse af, at Jesper var, at det var det, vi skulle starte det, og så skulle vi udvikle det derfra. Ja, men det var interessant det der, både med Hegheim og med Vas, med Jakob Rasmussen, fordi jeg synes jo, det er tydeligt, der er sket noget siden de kampe, vi spillede 3-5-2 i foråret, og så de kampe, vi spiller 3-5-2 eller 3-4-3, eller hvad man nu... Ja. Altså, så hvad er det for nogle ting, I har været inde og rykke på? Altså, jeg kan huske, i foråret spillede vi jo kampe i det system, hvor vi havde bolden 30% af tiden, og smidte nogle lange pæder op til Kvistgården. Det er lidt et andet indtryk, man får nu. Ja, og det er også der, hvor det er vigtigt at sige, at altså, systematik er jo systematik, og formationer og positioner er jo noget, vi trykker på fra kamp til kamp hele tiden, inden for nogle rammer. Jeg er godt klar over, når der står 3 stopper på holdkortet, er det jo forskelligt for at have 2 stopper på holdkortet, men sagen er jo stadig den, at det er nogle positioner, der også skal give os mulighed for at kunne udvikle spillet i den bedst mulige retning. Men for at få aktiveret Henrik Hegheim og Jakob Rasmussen lidt højere i banen, så er det jo forankret i, at vi er blevet bedre til at holde stabilitet i vores første fase af spillet. Altså vi er blevet mere sikre i vores opbygningsspil, som gør, at vi med mere tryghed kan begynde at spille en sidestopper lidt højere op i banen, for at tage del i nogle rum, som jo ellers typisk vil høre midtbanespillerne til. Så det hele er jo kommet af, at vi er evnet at blive bedre i den første fase, der jo gør, at vi kan få sat dem i spil. Og det er jo så altid det der med, at det er høn eller ægget, fordi det er jo også Jakob og Henrik, der hjælper os til at være bedre i den første fase. Og Jakob i særdeleshed, som også blev nævnt før, han har jo trådt ind i Brøndby-trøjen med en stor bevisning i netop på spillet på bolden, som har gjort, at vi evner også at kunne videreudvikle på nogle andre positioner i forhold til det. Tag Randers-kampen hjemme, hvor vi taber 4-0. Ja. Og havde utrolig svært i fase 1. Ja. Altså, vi kan jo alle sammen huske billedet af Mads, der står helt fortvivlet med bolden nærmest nede i feltet. Ikke? Ja. Og så til nu. Hvor meget der er sket der? Altså, hvor meget har været jer? Hvor meget har været spillerne? Mm.
Der er sket enormt meget, og altså jeg er jo typen, der siger, lad os nu huske at kritisere spillerne, for det er trods alt dem, der eksekverer på tingene, men selvfølgelig skal der faciliteres noget, og der skal sættes tryk på nogle, altså både noget ord og noget træning, der skal tryk på en proces hos de drenge der, og det er jo, vi har fat i det over en længere periode nu, specielt med fokus på den første fase. Jeg synes jo faktisk, at billedet på Vejlekampen forleden dag er et meget godt billede af, hvor vi er henne med gruppen lige nu, og i den udvikling, vi tager det. Fordi det var tydeligt at se, at Vejle respekterede vores fase 1 enormt meget. Altså i den positionering, de havde lavet defensivt, så valgte de jo at sætte en lidt skyggeposition på Jakob for at tage ham lidt ud af spillet, se om de kunne få distribueringen væk til Wallis og til Daniel i centret, og ligesom lade os åbne det lidt op mod Henrik, og lade sig falde tilbage der. Og det var jo ikke det, vi oplevede i den fase, du nævner der. Der tog de jo gå højt på os på alle lederkanter, de trykkede på det hele, fordi de havde ikke følelsen af, at vi var særlig fast i spillet. Men det har krævet enormt meget træning og mange gentagne øvelser, som jo har talt. Alt fra det, vi kalder en centerback rondo, hvor vi laver i virkeligheden, hvad der ligner et positionsspil, hvor vi spiller ligetal i midten, men overtalsspillet kommer fra, at det er nogle stopper, der skal tage bolden op og sætte noget overtal og sætte noget tryk, hvor vi arbejder med, at vi tør spille tættere på modstanderne. Vi kommer tættere på modstanderne netop også for åbne linjer, der ligger enten centralt, og hvis modstanderne træder ind, så bryder vi den på ydersiden, og de repositioneringer, der kommer der for de omkringliggende spillere. Så der har været rigtig meget træning, der har været i det, og vi har punket meget for det, men de tager også fat i det nu. Og så hjælper det jo altid med at få en sikker fod ind som Jakob, og det er klart, at når Daniel spiller i sekserpunktet, eller et af de to sekserpunkter kontra en Josep, hvor der jo selvfølgelig ligger nogle kompetencer lidt et andet sted, når det er en Jakob Rasmussen i lidt højere grad end måske en Rasmus Lauritsen, som har nogle helt andre særprægede kompetencer i sit spil, så begynder det jo også at hjælpe på det, det giver sig selv. Ja. Skal vi ikke tale lidt om Nikolaj Wallis? Det kan vi rigtig godt lide for tiden. Lad os gøre det. Han er jo brandvarm. Men var jo, det ved jeg ikke, om han var en kilde til frustration for jer træner i løbet af foråret, men vi har i hvert fald arbejdet lidt på at finde ud af, hvordan I helt 100% forløser Nikolaj Wallis. Ja. Jeg vil sige, Nikolaj vil aldrig være en kilde til frustration for en træner, fordi det er han for dygtig til at være. Men frustrationen kan ligge i, hvordan du får sat dit setup op, sådan, så du får det maksimale ud af Nikolaj. Det er også måske lidt det, jeg hører dig sige her. Og det har vi jo selvfølgelig kigget ind i, fordi da vi laver nogle performances, der er stabile i den sidste del af slutspillet sidste sæson, der er det jo med Josep i bunden som et anker på den centrale midtbane, der gør, at vi egentlig kan spille med både Håkan og Wallis, som jo giver det et offensivt snit, specielt når vi har bolden i den centrale del af banen, op på det, vi kalder mellemrummet, og de halvrum, der ligger der i de positioner, specielt når de to kommer tæt på hinanden, så kan der ske noget. Men problemstillingen ligger jo så i, at når Josep så spiller med de to spillere, så skal der jo også sættes en defensiv struktur, som giver noget balance i holdet, og den balancespiller, der lige pludselig var i den centrale del af akse, kunne ikke være Håkan Evjen. Så derfor blev vi nødt til at bede Wallis om at tage nogle positioner, som indimellem lå lidt lavere i banen, som jo gjorde, at vores første fase blev hjulpet, til trods for, at der var nogle spillere, der havde lidt svært ved det, så var det Wallis, der hjalp os med det. Men det er klart lige nu, der nyder han jo godt af, at meget i den første fase, det bliver lavet af nogle spillere, der klarer det helt fint med masser af ro, og han kan få sine højere positioner i banen, der gør, at han virkelig kan komme til sin ret i det mellemrum, og også den anden fase, der ligger i feltet. Fordi det, der også hjælper ham nu, det er, at Kvistgaard og Ohi, om end at vi mangler måske lidt mål for vores forreste folk lige nu, så det tryk, der bliver lagt på den forreste linje, gør jo, at Nikolaj kommer til enormt mange spændende afslutninger i den del af feltet, som ligger der, hvor anden bølgen kan komme ind. Og det er jo også et kredit til det postyr, som både Kvistgaard og Ohi laver op på spidsen deroppe. Ikke? Apropos Ohi. Vi har talt meget om, at nogle gange så kommer han til at ligge for meget ude på kanterne. Mm. Nu har I rykket ham, i hvert fald i de sidste par kampe, tror jeg, at han har ligget ind i midten af presset i stedet for. Mm. Er det for at undgå, at han kommer til at ligge for meget derude, når vi får bolden, eller hvad? Ja, altså man kan sige, at presstrukturen var lidt i forhold til, at vi måske indimellem synes, at specielt ham kom til at jobbe lidt for langt tilbage i den defensive organisation, og nogle gange, når vores defensive organisation blev brudt, så var det en af de sidepositioner, der lå i det der tremandspres, der skulle lidt lavere ned i banen, hvor vi synes, det var mere virkbart, at det var Wallis, og det var Kvistgaard, der kom derned. Det, der ligger i det med Hugo, eller med Ohi, det er, at jeg deler opfattelsen af, at det, hvor han er allerbedst, det er jo inde i boksen, og det er der, han laver sin mål primært. Men vi har mødt en del struktur på det seneste, hvor tre stoppere har været der, og som jeg sagde før, en af de årsager til, at Nikolaj Wallis til stadighed har kunne være signifikant i spillet, har været, at vi har forsøgt at bede Kvistgaard og Ohi om at tage et arbejde i at binde noget på nogle sidestopper, der har kunne give nogle muligheder for, at Wallis og Greve for den sags skyld også i det andet halvrum i mellemlinjerne har kunne komme til sin ret. Så der har ligget nogle taktiske positionelle overvejelser, men jeg er helt enig, hvis vi skal tænke isoleret set på Ohi, så er han jo bedst af at ligge som single nine, men det kan så betyde, at der måske mangler det tryk på den sidste linje i det rum, hvor vi godt vil have Wallis til at operere. Så det er jo altid de der balancer i, hvis vi gør noget godt for en position, så kan det godt koste på nogle andre positioner. Og det, nu må vi se. Måske kommer Randers i en firbarkæde, så kan det være, det hele giver sig selv. Lad os se.
Noget vi så i Farum, hvor vi godt nok tabte, men siden har vi jo faktisk vundet. Det var i Vent, trekanten om på midtbanen. Kan du ikke prøve at forklare, hvorfor? Fordi det er jo nogle helt andre typer, I så kan spille med i bunden, end Josip for eksempel. Ja. Som Vaz kan jo ikke ligge der alene, tænker jeg, på samme måde som Josip kan. Nej, altså det er jo det, Josip kan jo ligge der alene, fordi han kan dække enormt stor rundt, men vi må stadig også konstatere, at på hjemmebane mod OB, der blev det jo rigtig vildt imod bolden, når både Wallis og Håkon deltog højt i presset med Ohi og Kvistgaard. Altså vi lå jo stort set i en 2-2 på den sidste linje og presset på fuld skrald, og Josip skulle dække enormt stor rum. Og følelsen af, at vi var meget spredte i holdet, gjorde jo også, at vi indimellem ikke rigtig følte, at bunden var der. Og en tur på Farum Park uden bund i dit fodboldhold, så ved vi godt, at så kan vi komme til at løbe rigtig meget baglæns. Så der var også nogle overvejelser i, hvordan vi lige kunne få sat den rette balance for at løbe os i gang på den rette måde der. Og så har det jo så udviklet sig til, at vi måske netop af den årsag, som jeg sagde før, at vi er begyndt at få en mere sikker første fase, og har kunne spille nogle spillere ind, som ikke behøver at dække så store rum, som Josip kan defensivt, men som til gengæld kan spille spillet måske lidt mere sikkert fremover banen. Med den konstellation lige nu med Daniel og Mathias i midten, ikke? Ja, nu når vi taler om det, så har vi tit talt om det her med, at nu vendt trekanten om at spille med 2-6'ere. Så spørger jeg Vaz og siger, at Greve han har altså en fri rolle. Det er mig, der dækker de bagerste. Jo, men det er jo igen det der med, at Greve ligger i en hybridrolle. Nogle gange vil vi godt bygge den op med 2 i bunden, men der er også nogle gange, hvor når der ikke er mere pres på bolden, end der har været de sidste par gange, så ligger vi jo bare Daniel alene ind i det 6'er-rum og lader ham udvikle det derfra. Så er det klart, når vi vinder spillet om mod bolden, så ligger Greve sådan ned ved siden af Vaz, og så trykker vi det med en 2-1 inden centralt. Så det er lidt bestemt også af, hvad for nogle rum vi åbner sig i spillet, hvor det er Greve, der har blanks til at komme lidt højere op og også tage nogle dybe løb for de spots der. Ja. Den gamle mand, ham skal vi gerne have til at holde centret derinde og fordele det lidt mere. Jamen, nu kan han jo spille 90, ikke? Ja, det er det. Men det er jo fordi, Daniel nu får mulighed for også at præge spillets gang i en retning, hvor han føler sig mere hjemme. Der er ingen tvivl om, at hvis det bliver alt for åben og for vildt, så er det nogle store rum, som Daniel også skal dække, hvor det jo reelt set jo bedst behærer Josip, at det bliver de type kampe, hvor det, vi har forsøgt på over den sidste periode, er jo at få det lukket lidt mere til og blive mere sikre i den fase der. Men kan det nogle gange ikke blive lidt for roligt og lidt for afslappet i boldomgangen? Altså nu tænker jeg Vejle for eksempel. Jo, fuldstændig. Og det, der jo egentlig ligger i Vejle, det er jo også den læring, der var for Vejle, men jeg vil stadig appellere til, at vi kigger jo ind i, at vi bygger på et hold og bliver ved med at bygge lag på og kigger ind i, hvordan er det huset, det skal bygges op til at komme til det næste niveau. Og det, som vi kan se, og det, som du også havde erfaret, det er, at vores første fase er blevet stærkt. Det kunne du også se mod Vejle, det var det, jeg sagde, at de gav os virkelig muligheder for at komme over i banen. Det, vi var meget skuffet over, det vi ikke bare i denne uge, men vi har fokuseret meget på det i denne uge, men skal arbejde fremad nu, det er, når vi så får brudt deres første par preslinjer, hvad er det så for nogle signaler i spillet, der skal accelerere spillet? Fordi det er accelerationen i spillet, vi mangler. Der er ingen problemer i, at din første fase den er rolig, og du bruger dig tid på at arbejde dig tæt på for at opsøge noget pres, for at gå forbi nogle linjer. Men når du så går forbi de linjer, så skal spillet accelereres. Og der må jeg sige i Vejle, der spillede vi jo det samme game tempo, uanset om vi var på forsiden eller vi var imellem dem. Og det gør jo bare, at selv sådan en organisation i Vejle havde meget, meget, meget let ved at holde os for at blive rigtig farlig på den sidste linje, for at vi evnede ikke at bryde den sidste linje. Men det kræver acceleration i spillet. Og det er noget af det, vi har kigget ind i den her uge, for at se, om vi også kan få det med på hjemmebane på søndag, fordi der kan nok godt tegne sig et billede af, at vi måske kommer ind i nogle spilfaser, der ligner lidt det, vi så i Vejle i sidste week, eller i mandags. Ikke? Ja. Ja. Noget, som jeg også synes har været bemærkelsesværdigt i den her sæson, i modsætning til sidste, altså, eller i modsætning til foråret, undskyld, det er, at vi går højere i presset. Og meget mand i presset. Mm. Kan du ikke prøve at forklare lidt af baggrunden for, og hvordan vi presser, og hvorfor vi presser sådan? Altså jeg vil faktisk sige, at nuancen er gået lidt, eller gået, tak for det, er gået lidt tilbage til, at det netop ikke var for mandsorienteret. Men det er jo ofte sådan, at når vi så starter en kamp mod Silkeborg, derovre på deres kunstnerfunderlag, der ved du af erfaring, at hvis ikke du går op og klodser til at give fuld gas på dem, så får du virkelig problemer, fordi de krydser så mange spillere lavet i banen, der kan spille sig ud af dit kan du sige, pres, hvor du måske spiller med -1 eller -2 i dit første pres. Så der valgte vi at gå ultimativt til værks, og godt nok på en lidt bumpy way rundt, kommer til 3 point, og går videre med en midtbane, der hedder Håkon og Wallis, og Josip Radosevic på hjemmebane mod OB, og der kommer det til at blive lidt det samme billede, fordi Wallis og Håkon kan godt lide, at der er noget meget lidt at forholde sig til i det tryk der. Altså enten skal det være noget med, jeg går herfra og går derud, og så går vi på, eller så kigger vi efter den spiller, der er her. Og der blev det meget mandsorienteret, og det blev også for meget mandsorienteret til den stil, vi i virkeligheden gerne vil praktisere.
Det skal jo gerne være sådan, at vi evner at skære noget af banen, og så sørger for, at vi efterlader noget for at skabe et defensive number op et sted. Og det evnede vi sådan set ikke der, fordi vi talte jo bare ud og gik en ved en. Så jeg synes faktisk, hvis du kigger efter, så har vi forsøgt de sidste par gange at se, om vi kunne skære banen lidt mere over med et 9'er pres, hvor Ohi er gået op og scoret lidt. Det var Wallis, der lå første gang, vi kørte i det punkt, men nu har Ohi gjort det de sidste par gange. Og så prøver vi at lokke over en side og få det lukket og efterlade noget på den modsatte side, hvor vores modsatte wingbacks også træder ind og tager del i midtbaneledet for at se, om vi kan klemme sammen omkring det centrale akse af banen. Så jeg synes egentlig, at der er nogle nuancer, der går i retning af, at vi prøver at komme lidt væk fra, at det bliver alt for mandsorienteret. Men det er klart, at spiller du med den fembackkæde... Men stadig højt pres. Højt pres, det tror jeg, det er det, de fleste af os gerne vil se. Det vil vi selv. Og det er jo, vi skal jo huske på, at når vi spiller fodboldkampe, hvor vi bevarer lave resultater, men har en boldbesiddelse, der ligger på 35-40%, og vi ikke presser højt, men står i en meget lav organisation, og i virkeligheden har flere opgaver i at forsvare eget mål, end at arbejde på et proaktivt presspil, der kan erobre nogle bolde, der kan sende sig afsted i den del af spillet, så er vi jo ikke tilfredse med udtrykket. Det giver sig selv. Det er der ingen, der skal være i Brøndby, fordi det er jo ikke vores identitet. Mm. Nu får du lov til at lave et par taktiske nedslag. Fra den her sæson. Hvad vil du fremhæve af noget? Det kan være noget, du er tilfreds med, eller nogle ting, som I arbejder virkelig meget på for at blive bedre til i øjeblikket? Ja, men vi har været lidt under over det. Jeg er selvfølgelig glad for at se, at vi efterhånden er ved at få en base i holdet, der er bygget op omkring, at der er stabilitet i den første fase af spillet. Og så kan vi altid snakke om, at der er forbedringer at hente, men jeg er glad for, at det ligesom er blevet et holdepunkt i, kan du sige, i stammen i holdet. Det er, at vi kan kontrollere en del af det spil for den del af det. Fordi det har vi brugt meget krudt på. Så arbejder jeg jo rigtig meget med stopperne og fokuserer meget på de detaljer, der ligger i det arbejde omkring forsvaret eget felt og det samarbejde, der ligger med keeperen. Og der synes jeg også, at vi har set både, da Thomas er i målet, men sådan set, nu var der lige et par svipser med pins, blandt andet den store chance, som Lauritsen har i første halvleg, hvor der er noget uoverensstemmelse til, hvem der skulle lukke det rum der. Men nogle af de ting, som vi arbejder meget med, synes jeg ser praktiseret i spillet, hvilket glæder mig rigtig meget. Så det, der ligger i omkring den akse, er jeg sådan set godt tilfreds med. Og 3 clean sheets in a row, det glæder vi os over med alle de mål, vi indkasserede sidste sæson, det giver sig selv. Og så er det klart, så kommer vi jo til sådan en som Marko Divković, som jo skal fremhæves som jo en af de her endnu en ving, som vi måske synes, eller en kantangriber, hvad vi skal kalde ham, som er lidt uforløst på den sidste linje, men som synes at have et super godt potentiale til at kunne spille en wingback, og både kunne bidrage fremad i banen, også i det opbyggende spil, for han er sikker i den del af det, men også har den defensive ærkerhed og den arbejdsomhed for holdet, der skal til for at kunne sætte sig på en sådan position, og formodentlig bygge lag på, som jeg ser det. Jeg siger bare, at vi plejer at blive mestre, når vi omskoler de der angriber til wingbacks. Altså, hvem kan ikke huske sæsonen med Peter Bjur og Kevin Mensah og Andreas Bros på wingbacksene. Mm. Ja, det kan jeg i hvert fald godt. I fankredse har der været meget diskuteret det her med pragmatik og en pragmatisk spillestil og kontra at have en meget klar og defineret spillestil. Hvordan oplever du det er i Brøndby? Altså, er I, hvis du skal forklare helt så simpelt som muligt, hvordan skal det her Brøndby holde sig at spille? Nå, men altså... Nå, ja, det kan jeg godt forklare. Ja. Altså, jeg vil godt have, at vi spiller med højt aggressivt pres, og jeg vil godt have, at vi kan diktere spillet på bolden og accelerere spillet. Altså spille med højere tempo, end vi gjorde med Vejle. Men på mange af de ting, som vi gør i Vejle, på nogle af de faser, som vi omtalte før, synes jeg egentlig godt må kendetegne vores Brøndby-hold. Men at vi skal kunne accelerere det og spille med endnu højere intensitet, også når vi har den. Vi så nogle fysiske data på bagkant af kampen, som viste, at til trods for, at vi har bolden nu, du er bedre til de der tal, end jeg er, men vi har 60. Den nu, 60% eller sådan noget, men vi producerer mere højintensivt arbejde mod bolden per effektiv spilleminut kontra med bolden, til trods for, at vi har den så meget. Det er jo et tegn på, at vores signaler i spillet ikke er gode nok til at få accelereret deres spil med det tempo, der skal til. Og det kunne jeg godt tænke mig, at vi får udviklet, så det bliver endnu mere offensivt og angrebshissigt, end det er nu. Og der er noget at gå på at bevares, det er der helt sikkert. Men jeg føler, at der er ved at blive lagt nogle grundsten til, at hvis vi begynder at ramme noget på den der acceleration af spillet og tempoet i spillet, så begynder det godt at kunne komme til at ligne et udtryk, som vi kan være bekendt med den klub, vi er, og den identitet, der skal være forbundet med det. Hvem bliver nøglerne på Brøndby-holdet i forhold til at accelerere spillet? Altså, er det Vass, som sætter spillet, eller er det Wallis, når han modtager den i mellemrummet, eller kan det være en wingback, eller er det... Ja, det kan være mange spillere, men det vil typisk være de spillere, som skal modtage bolden på bagsiden af
en preslinje. Altså der, hvor når vi får brudt noget, det kan også være Henrik Hekheim. Altså forstå mig ret, den position, som Henrik spiller forleden dag, fordi vi ikke... Højre bak, ikke? Ja, men altså den der lidt højre bak, eller en sidestopper, der træder lidt op, men det var jo tydeligt, det var ham, der kunne bryde de første par preslinjer og sætte noget fart på for siden, men at vores indarbejdelse i holdet ikke var stærk nok til, at vi kunne virkelig få accelereret det, når Henrik kom på bolden. Det kan også være den position, der kan gøre det. Vas har en stor rolle i at tage temperatur derinde, og en gang imellem er det godt, at Vas spiller med mange touch, men han er også en af dem, der en gang imellem lige skærer en pasning rundt om hjørnet på Vallis. Der er jo en accelererende pasning. Så er det så, at den næste acceleration skal jo så komme fra Nikolaj på det næste rum, men det skal jo også komme fra, at der er nogen, der på den sidste linje træffer nogle valg i nogle bevægelser, der giver boldholder mulighed for at accelerere det. Fordi vi skal huske på, vi kan godt skille nogle spillere ud på bolden for at spille for langsomt, men ofte spiller de jo for langsomt, hvis ikke bevægelserne giver svarene til dem. Det er jo bevægelserne, der giver svar til boldholder, ikke boldholderen selv. Det skal vi huske på. Så noget af det, vi har kigget ind i den her uge, det har sådan set ikke været at skille så meget ud på de spillere, der kom i boldbesiddelse. Vi har mere haft fat i dem, der skulle tage de bevægelser, der skulle give svarene til dem. Fedt. Det var mine spørgsmål til Birk, men Birk har faktisk også sagt ja til, at hvis der er nogen af jer i salen, som har et spørgsmål, så kan vi godt tage det. Jeg kan overhovedet ikke se jer, men så jeg kan ikke se, om der er nogen, der markerer for noget. Der er en derovre, ja. Hej, Aske. Ja, altså det vil jo typisk være bestemt af wingbacks positioner. Jeg tænker, det er det, du refererer til der, ikke? Og der kan jo være, altså der kan være positionelt i spillet, kan der godt blive sat nogle dilemmaer for det 3-5-2-system specielt. Undskyld, jeg sidder sådan lidt halvt akavet her med det lys her, men to høje brede punkter for modstanderens angrebsled kan jo godt nogle gange sætte vores wingbacks i dilemma om, hvor højt de kan komme op, altså i spillet. Og der har vi virkelig prøvet at trykke på, både på Blas og på Mensa, der har spillet den nu her, og det samme gør sig gældende med Divkovic, at vi sørger for, at de ikke bare bliver bundet op af de positioner, men at vores sidestopper arbejder bredere på for at komme ud og tage de positioner ud, når presset det går. Og det er jo primært der, nøglen ligger i det mod, der ligger for vores wingbacks til at dække højere op i banen og lægge sig i nogle positioner in between, som jeg kalder det, imellem deres punkter i virkeligheden. Ikke? Så kernen ligger i, at vi skubber på wingbacksene, hvis det var svaret til dit spørgsmål. Er der flere spørgsmål? Jeg prøver at se. Der er en helt dernede. Yes. Vi kommer lige en mikrofon ned til dig. Det, jeg ved ikke, om det er så meget analytisk som det er, men nu når der ikke kommer en sekser ind, som der er skrevet efter hele vinduet, får Nornate så en mere fremtrædende rolle, måske? Altså, jeg kan jo ikke sidde og love, hvilke spillere, der får en fremtaget rolle eller ej. Jeg kan blot konstatere, hvad jeg som assistenttræner ser på banen for vores unge drenge, og det tæller jo også Nora. Det er, at jeg synes virkelig, der er flot potentiale på de drenge, der træner med os i øjeblikket. Og jeg synes, Nora er en af dem, der træder flot i karakter, når han er med. Der er stadig en hel del ting, som Nora skal lære til at kunne spille et seniorspil, og vi skal også have ham matchet ud på nogle flere af de her Future Cup-kampe, reserveholdskampe, der kan give ham nogle af de ting specielt i den der intensitet mod bolden. Men der er ingen tvivl om, at med bolden har Nora nogle store kvaliteter, og det er et for mig at se på bolden et meget, meget, meget spændende potentiale, Nora besidder. Om han kommer til at spille en større rolle for det Brøndby-hold her, det kan jeg hverken love eller ikke love. Det handler jo selvfølgelig om, hvor hans udvikling tager ham hen. Og jeg prøver at lade som om, du kigger på det. Jeg kan ikke ja, se nogen som man helst. Man kan ikke andet, det er bare lade som om, du kigger ud på nogen. Har vi lige et sidste spørgsmål på salen? Så tager jeg det selv herovre. Ja, tag det. Vores masterclass-spillere hører man nogle gange, at vi skal passe på, og de er ikke klar og sådan nogle ting og sager. Hvorfor er de i andre klubber? De stiller med unge spillere, der er lige så gamle som vores, og kommer uprøvet op. Hvorfor er de så klar i forhold til vores? Er det fordi Brøndby Stadion er så farligt, eller er det fordi de er gode nok? Jamen, hvis jeg må bede dig om bare lige at konkretisere lidt i, hvad det er for cases. Passer vi for meget på dem? Nej, men ikke så meget det mere. De cases, du sammenligner det med. Nordsjælland, Viborg, Randers, ja. OB, vi kan fortsætte. Der er mange af klubberne, der bruger rigtig unge spillere efterhånden. Altså, jeg kan jo snakke, i hvert fald kan jeg give dig lidt insight, for jeg har haft de to år i Nordsjælland, der gør, at jeg jo kender til både talentudvikling i Nordsjælland, og også den transition, der ligger i Nordsjælland kontra Brøndby. Og der er ingen tvivl om, at der er et større pres på i Brøndby af mange forskellige årsager, der gør, at den vej godt kan føles lidt længere i Brøndby, end den kan i Nordsjælland. Til gengæld vil jeg sige, at det er også vores forbandede pligt som klub ikke at være bekymret for at være for overbekymret. Eller hvad kan man sige? Vi skal ikke være for overbekymret, fordi
Det vi også ser i Brøndby, når vi mærker de spillere efter, der har noget mentalitet, og der hvor den store forskel kommer, når jeg også har arbejdet på akademiet i Brøndby, det har været, når vi har smidt Frandrup i puljen, når vi har smidt Brugs i puljen, når vi har smidt Jesper i puljen, når vi har smidt, manglede jeg Hermansen for den sags skyld. Så det er jo spillere med en enorm stærk mentalitet, som, tro mig, uagtet om de er 18 eller de er 25, så vil de kunne stå inde på den bane og tro på, at de er de bedste. Og har de den der, så er der ingen tvivl om, så skal vi slippe den løs, når de er klar til det. Og det synes jeg godt, eller jeg skal passe på med, at jeg ikke bare giver dig ret, men for mit akademitrænerhjerte, så er jeg fuldstændig enig med dig, så skal vi ikke være bekymret for at smide midt på den arena, fordi de kan godt. Men det kræver noget mere mentalitet i Brøndby, end det gør i et hus som Nordsjælland for eksempel, fordi at det pres, det omliggende pres, der ligger der, er slet ikke på det samme niveau, nærmere tværtimod end det er i Brøndby. Så der er noget, der hænger sammen der, men vi skal passe på, at vi ikke kommer til at overgøre det, i hvert fald på de forkerte cases, fordi alle mennesker er forskellige. Ja. Fedt. Birk, tusind tak, fordi du havde lyst til at komme og svare på alle vores spørgsmål. Jeg håber, du også synes, det var fedt at fortælle. Altså, jeg tænker, at det må være meget fedt også at fortælle omverdenen om noget af det, du går og arbejder med. Det var dejligt at være her og, ja, og snakke fodbold på en fredag aften. Hvad kunne man ellers tænke sig, ikke? Ja. Jeg har faktisk lige en til opgave til dig. Ja. Fordi vi skal lige have trukket en vinder af et af de her kort. Vi sidder jo i format biograf i Ballerup, og jeg tror, folk, der er her i sengen, kan skrive under på, at det er nogle dejlige biografsteder. Men man kan altså ikke kun gå i biografen her, man kan også faktisk tage ud og se fodbold. Så når vi for eksempel spiller i Vejle i mandags, så bliver udebaneafsnittet jo hurtigt udsolgt. Så i stedet for at sidde derhjemme, så kan man altså tage faktisk her ud i format biograf og se Brøndby på det store lærred. Det vil sikkert være noget for dig, Birk, hvor du rigtig sidder og tegne store streger, ikke? Ja, jeg starter med at sidde på bænken lige nu, skal vi ikke? det, man kan vinde her, som jeg sidder med her, det er sådan et fodbold unlimited kort, altså et art sæsonkort til at komme ud og se Brøndbys udebanekampe her i format biograf. Og vi trækker sgu to, fordi jeg har to. Så Birk, vil du ikke trække to billetter? Her, hvis du så læser op, hvad der står række og nummer sæde. Række 4, sæde 1. Har vi en der? Ja, bare kom op. Og? Og række 5, sæde 1. Ja. Var der en lige bagved? Er der nogen, der vil ned og hente deres præmie? Ja, vi kan altså ikke se noget som helst her. Der. Til dig. Var der en til? Nej, jeg skal bare vise, at jeg har noget. Ah, ja, okay. Jeg stoler på jer. Og der var en der. Værsgo. Tak. Jamen, skal vi ikke give Frederik Birk en kæmpe stor hånd og bare sige, vi ses på søndag. Det gør vi.